Velkommen til Dead Island, hvor vi spiller sammen med Theodor. Dams. Og vi spiller Dead Island. Nu har jeg jo spurgt mig så mange gange, om jeg kunne spille sammen med, og jeg har så fundet en her. Problemet er jo, at jeg har jo ikke tid til det, altså. Så du er heldig. Ja, det er sgu godt. Ej, den vil jeg ikke. Sejt. Så skal jeg så zombier igen. Det er mange år siden, jeg spillede det her. Ja, lige siden. Okay. Du skal helst ikke ramme mig. Den er sgu langt, den er padde. Jeg er bange. Hvor skal vi hen? Vi skal bare følge mærken. Det er altså dejligt at følge efter mærken. Jeg er bange for det lige, fordi der kommer en zombie ud af en eller anden pusse eller sådan noget. Ja. Og du løber, okay. Så er det! Svært zombie, det troede jeg ikke, de kunne. Hvad gjorde den? Hoppede den op på dig? Ja, nemlig, og så skulle jeg trykke på venstre og højre. Og her er du bange. Okay, den synes jeg så ikke, jeg lige kan huske. Det var én zombie. Hvor er resten henne? Jeg tror, det kommer. Nå, der er nogen her, kan jeg se. Der er nogen, som der skader, ellers var det mig. Der stod 447 i skade. Og jeg sparkede bare ud i luften, og der er nogen bagved. Det bliver også... Oh shit, væk med dig. Det er det, jeg sagde. Jeg havde blivet kravlet. Dø, bedstemor. Du kan få en rå... Få op i røven, mand. Og der kommer flere. Nå, det er minimap, man kan se det på. Jeg skulle have taget kniven i stedet for. Er det en svær, eller hvad er det, du har? Jamen, det er et meget svær. Men, nej, jeg kan lige sige, men det er et svær, jo. Okay, det må jeg også lige finde. Nu skal der noget hen. Hvorfor er der en dør, der er låst? I don't know. Jeg kan ikke købe nogen surfting. Jeg ved ikke, om vi deler penge, eller hvad vi gør. Nej, jeg tror ikke helt, jeg får en penge. Det kunne godt være, at det med at dele pengene, når man tager en eller anden, så... Stjæler man der ikke fra hinanden, altså. Jeg tror mere, man holder sammen. Jeg ved ikke, om man kan stjæle fra hinanden. Det kender jeg ikke lige til. Oh shit! Hun har en pind i røv. Okay, jeg kan slå bagfra. Hej! Ej, der er på Ninja Spark. Ninja Spark. Okay. Okay, ham og manden har sådan en kniv, det der. Det er meget fint. Ej, der er også slow motion, der ender bakken lang tid, siden jeg spillede det her. Jeg vidste ikke, der var slow motion i det her. En hovedløs gerning. Hvordan skifter man våben? Jeg er blank. Jeg er forvirret. Choice. Okay, jeg er endnu mere forvirret. Der, godt. Okay, nu ved jeg det, hvordan man gør det i hvert fald. Du trykker på I. Ah. Nu har jeg fået en pind. Ja. Hvor meget skader en pind? Det vil jeg lige se.
En pind skader 60. Så ved vi det. Damn. Det står der i hvert fald. Skal lige se om jeg har en eller anden som det skader godt. Jeg har ikke nogen. Den vil jeg have. Okay. Jeg har en jernrør. Kvark, gå nu kurven. Jeg gider ikke snakke med dig. Går det? Ja, ja. Hvad var det? Fuck din. Åh, jeg kan stå ud. Nej, nej, nej. Oh shit! Åh, det er længe siden jeg spiller det her. Åh, det kan jeg godt. Åh, mand, der kommer sådan her. Jeg løber. Går det? Ja, jeg skal bare spille mig som våben. Au! Åndssvag zombie. Jeg skal virkelig have noget andet våben. Okay, jeg tager penge for røven på hende. Ja, dejligt. Hvor er de? Der er en til der. Nej! Den skal ind og skide. Der er noget liv herinde, hvis du vil have noget. Er det for mig? Og nu ved jeg, hvordan man sparker. Jeg troede, det var en toilet. Alkohol. Jeg skal lige... Hvorfor står der oppe på skærmen en ud af to spillere? Giver der ingen logik? Der er der to spillere herinde. Ja, nej, det er fordi, at det var pausemenu. Det var lige den der kniv, hvor du skulle gå. Åh, der er en kniv. Undskyld, jeg er lige... Shit! Chok. Okay, ham her manden, eller zombie, jeg skal også holde den. Åh nej, jeg har ikke mere den der power. Okay. Hvad fanden, han har en metalting på ryggen? Hvordan the fuck er den kommet der? Jeg forstår godt, at de har en kniv, men hvorfor har han en... Nå, okay, den har hun taget. Nå, er det ikke noget, man kan kaste ting? Ja. Jo, det kan man godt, men det skal du nok passe på med, fordi det er kun, hvis du har mange ting. Og jeg kan huske, der er en boss her. Jeg kan huske, der er en boss. Ja, det er lige herinde fra. Det er der inde i min garage. Så du. My knife. Hvad? Og sådan, jeg skulle have min kniv, jeg kan få lidt til. Oh, ja, det så jeg også lige. Jeg fik en lille speciale, alt blev rødt. Hvad sker? Og så slow motion. Åh, hvor nice. Okay, vi skal lige være klar med de der, tror jeg. Er du inde? Godt. Ja. Åbner du? Ja. Så skal vi være klar til den store. Er du klar? Ja. Nå, okay, jeg tror mig. Dagen, han er stor. Åh, hvor tavlet. Hvorfor fuck slår han om? Ej, jeg synes, at dagen. Det giver da ingen mening. Ja, ja. Skrig og råb. Godt nok. Hvor blev den? Nej, tag den! Tag den! Hvad? Ja, så er der også sættet med kniv og... Jeg tror ikke, han er død, er han? Nej. Var det forkert? Nej, han er slet ikke død. Han har kun mistet benene. Og så... Ja, okay, jeg tror, han er død. Jo. Altså, ikke dig, men zombie. Nej, jeg var lige sikker på, at han er død.
Lækker, lækker zombie. Nu skal vi lige passe på, at der er mange zombie her. Oh shit! Af med benene. Jeg kan ikke se en skid. Jeg tror, vi har en lommelykke, som også nu. F? Nej. Hvor meget liv har du? Jeg tror, jeg er fuld. Okay, jeg skal lige have en våben. Skulle vi ikke, man kunne åbne en skjørn? Okay, jeg ved, vi skal ind her. Okay, jeg skider bare. En cola-maskine. Fed. Oh, zombie. Går det? Ja, ja. Let's see what we got here. En kiv. Det er fedt. Vi er oppe på 11 minutter. Det er oppe på 15 minutter. Vi går over til næste episode. Ja. Ej, hvor er det mørkt, mand. Jeg havde spillet der mørke. Ej, så skal du ikke tale om Amnesia. Ej, det er ikke det. Det har jeg spillet. Det er noget Amnesia. Det er sjovt. Det er rigtig sjovt. Det ser med de fejl, der er. Ej, ikke altid. Nej. Nå, han, den er ovenpå, tror jeg. Jeg synes, det, jamen, jeg har lavet Amnesia også som gameplay. Jeg har bare ikke fået genført det. Nej. Det er simpelthen for uhyggeligt. Jeg kunne så skrege så meget, min nabo kom ind og halv to om natten. Ah! Og så kom ind og bare sagde, bange han på og sagde, hvad laver du, når du skriger, når du prøver at dræbe dig, sagde jeg. Oh shit, der er mange herovre. Dø! Af med det. Jeg prøver altså at tage en af gangen, fordi ja okay, du tager så fire på en gang. Det er fair nok. Tænk ikke på mig. Okay. Jeg tager en. Du tager de fire. Fair deal. Er så stok? Okay. Oh shit! Fuck. Jeg troede du var død. Du er slå mod ad, han har holdt sig ind i mig. Jeg kan sgu ikke ad. Vil du have en souvenir? Ja tak. Vi kolder lige, ja, vi kolder lige benene af. Jeg gider altså ikke køre de der, jeg skipper af, så jeg gider ikke køre på. Okay, hvad er det, jeg hopper fra dem. Bare til mellemrum? Ja, hop. Mellemrum er jo hop. Åh, en bil. Jeg håber, at jeg skal køre bil. Der kommer jo en 2'er. Det der er slag en 2. Ja, det har jeg godt set. Det ser godt ud. Nej, det gør det ikke. Du kan, ikke, du kan ikke bedømme en trailer ud på, om det ser godt ud. Så skulle World of Warcraft også være super godt. Det er det så også, men ikke ud fra, ikke ud fra de trailer, der bliver udgivet. Det er jo overdrevet. Ja. Jeg tror, vi skal fast travel. Tror, vi skal. Det kan vi da ikke nu, kan vi? Nej, det kan vi ikke. Nej, det kunne vi ikke. Anyway. Vi skal lige ned og se, om vi kan lave en våben. Våben? Let's go. Let's go, motherfucker. Jamen, så synes jeg, at vi fortsætter til episode 2. Så ses sådan. Og hvad siger du til det? Ja. Ja. Tak fordi I så med. Ses.